den er på vej. Okay, vokser op og op og op i synker ned, ned og ned i vokser op og op og op i synker ned, ned og ned i vokser nedefra, op og ud i, synker oppefra, ned og ned i, vokser nedefra, op og ud i, synker oppefra, ned og ned i, indad ind i udenad, ud og ud i indenom, indad ind i udenad, ud og ud i indenom. Det er der, der er det, den var der, der var den. Det er der, der er det, den var der, der var den. Vokser op, op og op i synker ned, ned og ned i vokser op, op og op i synker ned, ned og ned i vokser nedefra, op og ud i, synker op og fra, ned og ned i, vokser nedefra, op og ud i, synker op og fra, ned og ned i. Indad ind i udenad, ud og ud i indenom, indad ind i udenad, ud og ud i indenom. Det er der, der er det, den var der, der var den. Det er der, der er det, den var der, der var den. God eftermiddag, guys.